Og Hitler ville jo selvfølgelig gerne have vundet krigen, men det kunne han jo så ligesom ikke, fordi Hallo. Så. Skal du med i aften, eller? Vi tænker på, at vi bruger hjemme hos mig. Ja. Er det ikke hyggeligt? Jo. Okay, vi tager i hvert fald, vi skal i Netto først. Ja. Og så tager vi bare direkte hjem til mig efter. Er det okay? Nice. Ja. Jeg kan ikke godt forstå den, fordi sådan der, ved jeg ikke. Jeg var faktisk lige begyndt at køre, ikke? Ja. Og så kørte jeg allerede i hans bil. Og så ramte jeg den der fucking jord. Og jeg skal jeg tager så fucking dumt sex. Men ja, jeg har bare ikke rigtig råd til det. Altså, Nej. så jeg har bare lidt brug for, at han gør det faktisk. Men sådan, den kun derfor. Ja, men altså, han gider ikke rigtigt. Altså, han har råd min hund skæv, sådan, jeg ved ikke, hvor god han er for ham. Ja, det er sådan lidt åndssvagt. Men jeg må bare finde ud af, hvad nu. Altså, for det, ellers så tænker jeg, at jeg kan få flyttet til festen eller sådan noget der. Ja, hun går over 5 år, hun laver det nu. Men det var hende, der var det, var det ikke? Gud, ja. Hvordan gik det med jeres ved weekenden? Hun startede jo sådan her hvad hedder det, nytår, ikke? Den her nytår. Ja, den her nytår. Ja, jeg fucking skævt. Ja, hjemme hos Mads. Ja. Og så er jeg bare sådan, det der var opkaldet sådan der. Det var så sygt mærkeligt, ikke? Ja. Men det var der, hvor han var sådan, fordi det var ikke tog et for nej, ikke? Ja. Altså fordi det overhovedet ikke. Men så blev han hos dig? Jo. Ja. Hvad gjorde du? Altså, var det fint nok, eller? Ja, ikke så meget. Bro! Jamen, jeg ved det ikke, det var ikke sådan... Kom on, det var sådan der for et halvt år siden, og så... Ej, det var fucking et år siden, og så laver du den der. Og så er det ikke noget særligt, det gør. Nej, men det var det bare ikke. Nå, simpelthen. Ja, jeg tror sgu ikke, komme til stiger. Nej, det er godt for dig måske. Tarek skrev til mig, no joke. Altså, Tarek. Nå, Han sendte... Fuck. Vores overhæng. Ej, fuck, hvor så jeg det ikke, fordi det til. Hvad har du tegnet? Det er ham der, jeg gerne vil have tatoveret. Han er sådan, det første gået for mig nu, han er lidt klam, men det er sådan... Hvorhenne? På armen her, eller der, eller der, eller der, eller der. Jeg ved ikke lige her. Sådan her, eller sådan noget. Ja, jeg har allerede bestilt tid for en.
Hvem er det? Det var ham der, hende der Mia, vi mødte i fredags, hun havde ham med på ryggen. Mm. Man kunne se hende i ryggen, jeg kan ikke, Neptun eller sådan, eller Poseidon. Kan jeg finde? Man kan, ja, det var ham, der sagde hun godt. Men ja, hun havde ham sådan der på ryggen. Cthulhu er ond. Nej, det er han da ikke. Så hun skulle da ikke få havde den på hele ryggen. Umuligt, han var fucking ond. Okay, kig på ham. Han er sgu da fucking ond. Hvorfor ville hun have den tatoveret sådan her på ryggen? Prøv at, han er ond. Jeg er sikker. Jeg ved ikke, hvad hun tænker på. Jeg kan ud på. Jeg vil jeg Ej, jeg er så ret sikker på, at han er ond. Jeg er sikker på, at han er ond. Er du sikker på, at det er? Ja. Er det din farve? Nej, det er ikke. Det skulle ikke lige meget, hvis hun skal have den på sin arm. Ja. Og okay, hende der Mia, hun er sikkert bare... Nej, Ej, kom nu. jeg kan ikke stille. Så kan han da ikke med. Jeg er sikker. Jeg er sikker på, at han er en god person nu. Se nu heroppe. Se nu her. Okay. Jeg synes, det er fuldstændig lige meget. Jeg laver brød. Okay. Ikke lige meget, ikke? Okay, Hvordan? der står der. Cthulhu er en kosmisk havgud, som lever under vandet i en oversvømmet by. Han siges at være så gammel som tiden selv. Et uhyre fra dybet. Med dragevinger og en blækspruds i hovedet. Man siges at blive sindssygt, hvis man ser ham i egen person. Du er sgu færdig. Fuck, han er også klam på det. Det ligner ham der fra Pirates of the Caribbean. Ja, true. Okay. Det var det er ham. Til trods. Det vil low-key ikke ret god mening, faktisk. Der står den. Om Cthulhus oprindelse grundens i underbevidsthedens frygt for det ukontrollerbare, som for eksempel havet eller faderen, som forlod os, er ikke sikker. Måske er han i virkeligheden frygten for både det meningsløse, men også muligheden for, at Gud i virkeligheden ikke er god. Det er lidt nøjeren. En ting er sikker, han er fuldkommen ubeskrivelig. Du har lige beskrevet ham. Hvad er det? Jamen, må det derfor sådan noget? Sådan lidt cute. Ja, altså han er meget sympatisk.
I need guidance. Træk et kort. Er det døden? Nej, det var Ten of Swords. Men han er pænt død. Må jeg trække et nyt? Det er døden. Fuck. Gør noget godt for dig selv. Jeg tror, jeg ved lige, hvad du mener. Det bliver 50 kroner.